Velkommen til Skræppe Fru Larsens lektioner i regning med brøker. Når du skal regne med brøker, så er der nogle ting, som du skal vide, inden du går i gang. Du er blandt andet nødt til at vide, at en brøk, det er et tal. Ligesom 2 er et tal, for det er et heltal. Eller 3 en fjerdedel, det er et tal. Det er så et blandet tal. 0,28, det er et tal. Det hedder decimaltal, så en brøk er et tal. En brøk er også det samme som en division. Så hvis noget hedder 2 fjerdedele, så er det i virkeligheden 2 divideret med 4. Brøkstregen i et brøktal er det samme som en division. Som jeg sagde lige før, hvis der hed 2 fjerdedele eller 2 ud af 4, så ville det være det samme som 2 divideret med 4. En brøktal er et tal, hvor der faktisk indgår 2 tal. Det vil sige, at der er et tal for oven, som hedder en tæller, som fortæller, hvor mange stykker det er, du tager. Og der er et tal for neden, som hedder en nævner, og den nævner, hvor mange stykker noget er skåret ud i, som for eksempel, hvis det nu var en pizza, og den hed 2 fjerdedele, så fortalte det nederste tal, at pizzaen var skåret ud i 4 dele, og tælleren fortalte, at du så ville have taget 2 dele. Det viser jeg dig nogle eksempler på lige om lidt. En brøk kan også være en rest. Det kan være, at det hedder 1/2 tredjedele. Så er de 2/3 en rest. Det vil vi ikke gå ind i den her lille video. Det kommer senere. Og en brøk med et resultat, hvor hvis du bruger en lommeregner, det skal du tit og ofte, hvis du skal lave en division, så vil du opdage, at når du dividerer tælleren med nævneren, så bliver resultatet ofte decimaltal på din lommeregner. Når du arbejder med brøker, så skal du også vide, hvad brøker hedder. For ellers så bliver du forvirret, fordi en brøk kan godt have flere navne. Nu tager jeg de mest brugte brøker. Jeg har tegnet en ost. Det kunne også have været en pizza eller en kage. Og hvis du nu tager et stykke af den her ost, som er skåret 4 stykker, det kan du se oppe til højre, så har jeg taget 1 ud af 4. Det kan også udtales som en fjerdedel. Det kan også udtales som en kvart. Hvis det havde været et decimaltal, det ville det blive, hvis du tog din lommeregner og sagde 1 divideret med 4, så ville det vise på lommeregneren, at du fik det, der hedder 0,25. Nedenunder, så har jeg faktisk taget 2 stykker. Det har jeg ikke skrevet. Men jeg har taget 2 ud af 4 stykker. Men da jeg kan se, det er også halvdelen af pizzaen, de 2 ud af 4, så har jeg i stedet skrevet en halv. Det udtales som sagt en halv, eller 1 ud af 2, eller 2 ud af 4. Og hvis du trykker det her ind på en lommeregner og skrev 1 divideret med 2, så vil du få decimaltallet 0,5. Hvis du så tager 3 stykker, så står der her 3 ud af 4. Det kan også udtales 3 fjerdedele eller 3 kvarte, fordi det lige er 4, så kan vi også sige det som kvarte. Eller som sagt 3 ud af 4. Og hvis du nu trykker det her ind på lommeregneren, 3 divideret med 4, så vil du få decimaltallet 0,75. Hvis nu jeg tog hele pizzaen, jeg har jo skåret den ud i 4 stykker. Det vil sige, så har jeg faktisk taget 4 stykker ud af 4. Det vil sige, tælleren fortalte mig, at jeg havde taget 4 stykker. Nævneren fortalte mig bare, hvor mange stykker pizzaen var skåret ud i. Så det var 4 ud af 4, men jeg har taget hele pizzaen. Det vil sige, det er det samme som en hel. Det kan også udtales som 4 fjerdedele eller 4 ud af 4. Og hvis nu du trykker det her ind på lommeregneren, så vil du skrive 4 divideret med 4. Og det vil give 1. Nu skal vi i gang med at regne med brøker. Og når vi regner med brøker, så er der nogle regneregler. Der er også nogle ord, som du skal kende i forvejen. Du skal vide, at plus også på matematiksprog hedder addere. Og du skal vide, at minus også hedder subtrahere. Så hvis man skal lægge 2 brøker sammen, som er første regneregel, så skal de have en fælles nævner, og man lægger de øverste tal sammen og beholder nævneren,
og det vil jeg vise dig nu, hvordan man gør. Godt. Vi siger, at du har to brygger her. Det kunne være to fjerdedel plus en fjerdedel. Og nu skal du regne ud, hvad giver det mod den. Det første, du gør, det er, at du tjekker, har det her en fælles nævner? Skal det nemlig have? Det har det. Det er 4. Nu laver du en lang brøkstreg. Det kaldes fælles brøkstreg. Fordi i stedet for at skrive 4 to gange, så kan du lige så godt skrive det her ned en gang. Fordi det kan du se, der er 4 begge steder. Så kan du for oven skrive, det her er en måde, hvorpå du viser, hvordan du regner. 2 plus 1. Det er så limet. For oven er det jo 3, for 2 plus 1 er 3. Og for neden skal det stadig være det samme, det vil sige 4. Så vi har ikke gjort noget ved tallet for neden, kun for oven. Jeg giver dig lige et nyt eksempel. Det kunne være 7 11. dele. Og det kunne være måske plus, skal vi sige, 3 11. dele. Du tjekker igen. At det samme tal for neden, fordi så er det rimelig nemt. Så laver jeg lige en lang fælles brøkstreg. Så skal jeg bare skrive 11 for neden. Og så kan jeg skrive 7 plus 3 op i tælleren. Og 7 plus 3, det er jo 10. Så 10 brøkstreg 11. Det her er mit resultat. Så enkelt er det, hvis nævneren er det samme. Men hvad så med minus, kunne man jo spørge. Er det så det samme? Ja, det er det faktisk. Så hvis vi nu siger 7 11. dele minus 4 11. dele er lige med. Så kigger du igen. Har de samme nævner? Ja, det har de. Nu viser du, hvordan du gør ved at sige dem. Så laver jeg en lang fælles brøkstreg. Så skriver jeg 11 for neden, fordi det stod der de begge steder. På oven laver jeg så regnestykket i tælleren, der hedder 7 minus 4, som er limet. 7 minus 4, det er jo 3. Så regnestykket bliver 3 11. del. Vi kan også tage en anden en. Vi kan sige 13 27. del. Minus 11, 27. del, er lige med. Kigger du igen, er nævneren det samme? Ja, det er den. Skriver du 27 for neden. For oven skriver du regnestykket, som hedder 13 minus 11. Og så siger du lige med. Og 13 minus 11, det er jo 2. Og 27 skal der stadig stå for neden. Så det er sådan set samme princip som med plus. Det er, du regner kun med tallene foran, og lader de nederste tal i nævneren være. Det går, hvad du siger, men det forstår jeg ikke. Men der er ikke noget at forstå. Det er en regneregel, så det er bare en regel, der hedder, at nævneren skal altid være det samme, hvis vi skal kunne regne med dem. Og det var de heldigvis her, så det var lige ud af landvejen. Så du skal have styr på plus og minus med små tal eller tocifrede tal, når du regner med brøkker. Når du regner med brøkker, så starter du selvfølgelig altid dernede, hvor du skal vide, hvad en brøk er, og du skal vide helt simpelt, hvordan ligger jeg brøkker sammen, eller hvordan trækker jeg brøkker fra hinanden. Så lige nu er du i gang med at lære det, der hedder trin nummer 1. Det er det nederste i den her børnetaksonomi, som man kan kalde en raket. Og du er nødt til at have brændstoffet i orden, inden du kan sende raketten afsted. Det vil sige, at du skal vide, som sagt, de ting, jeg lige nævnte, og hvordan man udtaler brøkker. Du er godt i gang, så vi ser lige, hvor meget af det, du har nået. Du ved, at en brøk er et tal. Du ved, at det er det samme som division, men du har endnu ikke helt set en division. Du har kun hørt om, at hvis du slog 2 divideret med 4 ind på en lommeregner, så vil du få det samme som 0,5. Du ved, at en brøk har en tæller og en nævner, og en tæller er toppen, og nævneren er det nederste. Og du ved, at når du skal lægge
brygger sammen, hvor de har samme nævner, så skal tælleren bare lægge sammen, og nævneren skal være det samme. Og du er i gang med at lære at regne både med plus og minus, nu hvor de allerede har en fælles nævner. Du har endnu ikke lært, hvad nu hvis de har forskellige nævner. Det vil du lære næste gang. Og du ved, at tælleren fortæller, hvor mange stykker af pizzaen eller kagen, der er taget, og at nævneren fortæller, hvor mange stykker pizzaen er skåret op i. Nu er det rigtig vigtigt, at du selv går i gang med at regne nogle brøker. Og hvis ikke du kan finde nogen i en bog, så kan du bare lave nogen selv. Og så skal du starte her nu, hvor du skriver nogle brøker op, og så skriver du plus eller minus imellem dem, og sørger for, at den nederste nævneren er det samme hele tiden, og sørger for at lave mellemregningerne med den fælles brøkstreg, hvor du så regner tællerne ud og skriver limet. For din hjerne, den er doven, og den tænker, nå, men det er da sikkert meget nemt at forstå, men hvis ikke du har gjort det selv, så er det, at du kommer ikke til at huske det. Fordi du lærer af det, du ser og det, du hører, men allermest af det, du selv gør. Så lige nu har du set og hørt, hvordan du skal gøre det. Nu skal du selv gøre det. Så husk nu, at selvom din hjerne siger, det er for doven til, hvorfor skal jeg det her? Så er det vigtigt, at du prøver, sådan så din hjerne faktisk bliver en lille smule klogere. Og når du kan det her, så bliver det også nemmere at forstå næste trin, når du skal lære at lægge brøker sammen eller trække brøker fra hinanden, som ikke har en fælles nævner. Den film, den kommer også lige pludselig. Indtil da kan du have det godt. Vi ses. Hej.